Yes. God lørdag. Lad os lave en anden video om Sahara. Sahara-ørken nede i Afrika, nordlig Afrika, verdens største varme ørken. Altså en ørken kan både være varm og kold. Det er ikke en definition på en ørken, at den skal være varm og sådan noget. Der findes også kolde ørkener, for eksempel Antarktis på Sydpolen er også en ørken, fordi der regner heller ikke der. Der er heller ikke sne der. Jo, der ligger sne, men der falder ikke nedbør. Det er faktisk, Antarktis er verdens største ørken, og så Nordpolen, arktisk område, helt nordpå, falder der heller ikke noget regn. Heller ikke noget sne og så. Men så har så verdens tredje største, bortset fra Antarktis og Nordpolen. Det er så en varm ørken, som dækker det hele nordlige Afrika. Lige har åbnet min webside der. Som jeg har åbnet min flight radar, det har jeg nok ikke, nej. Yes, jeg er ikke klar nu. Min flight radar, den ligger der. Tag et glas cola der. Jeg kan ikke forklare på 5 minutter, hvad Sahara-ørken er, så det er heller ikke. Det her video går heller ikke ud på det. Det kunne vi prøve at snakke om forskellige ørkener og sådan. Så Sahara-ørken ligger hernede her. Og nu ved jeg ikke engang. Jeg ved ikke engang, hvor gammel de her luftfotos er. Så med det Sahara-ørken der, men lad os prøve at kigge på Wikipedia, det dokument. Så jeg har ikke fået betalt min husleje nu og sådan noget. Så jeg har andre ting i mit hoved end Sahara-ørken og ørken og sådan noget. Jeg står altså. Så jeg ikke betaler min husleje på mandag, står jeg faktisk bliver boligløs og sådan noget. Jeg har så pengene på min konto nu. Jeg har heller ikke været på druk i går fredag. Jeg skal heller ikke på druk i dag. Så jeg har heller ikke planer om, jeg skal spille online poker eller sådan noget mærkeligt noget. Men altså, hvis jeg ikke betaler min husleje på mandag, så er jeg faktisk opsagt i min bolig fredag eller sådan noget. Så det er sådan nogle ting, der er mere vigtigt for mig nu end er jeg for betalt med regn. Nu kan jeg ikke finde den der Sahara dokument. Men Antarktis, det er så verdens største ørken. Det er verdens største ørken, fordi man definerer en ørken med et sted, der kommer meget lavt nedbør. Nedbør kan jo både komme som regn og sne og dug og fugt og sådan noget. Ting. Lad os nu prøve at finde den der. Så har det, er fordi min computer crasher hele tiden, så lige pludselig lukker det bare ned foran mig. Det hele, jeg skal bruge tid på at genoptage en åbne alt det der igen og sådan ting og sådan noget. Jeg er jo helt træt, og jeg har det varmt og sådan. Det har jeg, fordi når solen lige snart solen skinner, så er der 30 grader i lejlighed. Så når jeg er træt i forvejen og sådan. Så det er lige så snart solen skinner, så er der bare Sahara varmt her. Det er nok på 27-28 grader nu. Så solen ikke engang skinner særlig meget, når det gør nu. Så samtidig er den også kold. Min lejlighed er både varm og kold samtidig. Jeg ved ikke, hvordan det kan. Det kan den her godt. Ja, for eksempel, jeg er kold på mine ben. Jeg er kold på mine ben og fryser på min overkrop. Det er derfor, jeg har den her på, selvom der er 30 grader så. Det er så Sahara, det er verdens største varme ørken, som ligger i det nordlige Afrika, og det dækker jo en masse forskellige lande der. Man skulle så forestille sig, at det kunne være rigtig spændende at rejse ned til Sahara og opleve ørken og sådan noget der, men der er så en masse blandet lande nede i Nordafrika, som har en masse problemer, Libyen og sådan noget, hvor
Der har været krig i ham, det er den tossede Muhammad Gaddafi har været diktator der. Der er borgerkrig, det er nærmest i Libyen også. Masser af flygtninge, der flygter til, der gerne vil til Europa, til EU. Flygter igennem, der er masser af menneskesmugler og sådan noget. Der er også masser af smugling af narkotika og våben og sådan noget. Så, og så er der også hele Libyen og sådan noget, hele ørken der, så det er altså ikke bare sådan dejligt sted, man bare lige sådan rejser til. Der sker altså, og der er også muslimske oprørsgrupper i Mali og nogle af de der sydlige, de krydser rundt mellem grænser. Der er ikke sådan nogle grænseposter derude i ørken, jo. Så det er altså ikke bare sådan et sted, man lige kører på mountainbike ind. Nu skal man ned og opleve Sahara, og man kører ind i Sahara på mountainbike. Eller en motorcykel, og så tror man skal køre rundt der og sådan noget. Så det kan man selvfølgelig godt gøre, men det er heller ikke sikkert, at man overlever det. Fordi hvis man møder en gruppe dårlige mennesker ude i Jørgen, der er så ikke nogen mennesker derude, politi og sådan noget, der er ikke nogen vidner og sådan noget på noget, så de kan jo så gøre at røve en og grave en ned, en meter ned i sandet og sådan noget. Det gør de også dernede, sådan nogle steder. Der er også folk, der forsvinder der i Jørgen, og også flygtninge og sådan nogle ting. Der er mennesker, der forsvinder der i Sahara jo hele tiden, hver dag, hver uge jo. Og er udsat for forbrydelser og sådan nogle ting, ja. Så der er altså ikke bare sådan et sted, så har jeg ikke bare sådan et dejligt sted, man bare rejser ned. Udover der er sygt varmt, det er noget med sandet, kan være 80 grader varmt. Men det dækker så, så man, det, man kan ikke bare sådan lige sådan komme til Sahara, fordi det ligger i nogle lande, der er en masse problemer. Jo, man kan, i Egypten er jo så nok det mest sikre sted, så man kunne så rejse til Egypten og så prøve at komme lidt ind i Sahara der, tage til Luxor og rejse lidt ind i ørken. Men at ligge og sådan at rejse rundt i Sahara sådan noget, det er jo altså, det er jo sådan med livet som indsats jo. At gøre det som en ældre mand af mig på førtidspension. Nu kunne jeg selvfølgelig gøre at købe en gammel bil, et gammelt stationcar engang og sådan noget, så kunne man så bare køre til Sahara sådan noget. Så droppe bilen og sådan noget, stille den et sted. Så skrive Mongo TV og så flyve hjem igen og sådan noget. Men jeg har ikke penge til sådan noget nu. Så. Og der er også et sted, hvor der er en masse konflikter, alle mulige forskellige konflikter. Der er også en masse dårlige og kriminelle mennesker, der er menneskesmuglere, også der bliver smuglet narkotika, som bliver smuglet ind i fra Sydamerika til Elfenbenskysten. Altså Elfenbenskysten, og så smugler de det op, narkotika op igennem. Sahara, som kommer ind i på eksempel Spanien og sådan noget, med motorbåde over til Spanien, også hvor de smugler has over sådan noget, også der hvor de smugler samme ruter, som de smugler flygtninge over os. Bliver der også smuglet narkotika og sådan noget, kokain og sådan nogle ting fra Sydamerika, så der er en masse dårlige pus, og der er våben også og sådan noget, og oprørsgrupper og muslimske oprørsgrupper og sådan noget. Så man kan ikke bare rejse rundt der. Sådan umiddelbart, det kan man jo godt, men det er så med livet som indsats, jo. Så. Men det er så verdens største ørken, af varme ørken, det dækker så 9,2 millioner kvadratkilometer, og 4.800 km lang, mens man regner med, altså man definerer en ørken, hvor der er under 250 mm nedbør, så skulle faktisk bare, altså Sahara på 11,2 millioner kvadratkilometer, skulle være endnu større, fordi der er endnu større områder, som har under 250 mm regn om året. Så, men det står der også, at det er den største varme ørken på jorden. Kun Antarktis og det nordlige Arktik. Sahara, det er et arabisk ord for ørken. Sahara betyder ørken på arabisk. Så det dækker så det meste af Nordafrika. Nu står der ikke noget om, hvor meget den breder, så jeg tror skam også, Sahara og ørken breder sig sydpå, at sandet blæser rundt og sådan noget. Så der faktisk, der sætter et gammelt satellitfotos fra 1972. Man kan godt se, at Afrikas horn er jo altså totalt afsvedet også. Så der har været tørk der.
Så der, altså Afrikas Horn, der er jo ikke store frode skove, men det har der måske været mange tusind år siden. Så altså 1972 var der også totalt afsvedet på Afrikas Horn, lægger jeg lige mærke til. Men altså, så jeg er jo ikke forsker, jeg er ikke sådan en geologforsker, så jeg har ikke adgang til satellitfotos helt tilbage fra 1970'erne og 80'erne og sådan noget. Så jeg er bare en gammel mand på førtidspension, som har læst om Sahara der på Wikipedia. Så jeg kan ikke huske alle de ting og sådan noget, for der står over, jeg er hele tiden træt og sådan noget. Jeg har det træt, der er varmt og tørst og sådan noget. Jeg tror, jeg vil tage noget mere cola nu, og jeg skal betale min husleje på mandag og sådan noget. Det er sommer og sådan noget. Det er sommer, og jeg vil hellere lave, noget andet. Jeg lige sad i min lejlighed i 30 grader varme her i forårsdag. Så jeg sidder alene her i min lejlighed hele vinteren. Og betalt min gæld og sådan noget. Min vægt er bare gået op flere kilo op hver måned. Så jeg skal måske stoppe med at spise det der slik og chips og sådan noget. Så man har et kedeligt, deformerende liv. Jo, det kan man ikke spise sig fra. Man kan ikke drikke sig fra det. Så man må bare lave det kedelige, smådeprimerende liv, man nu engang har jo, så det bliver bare endnu værre jo at prøve at drikke det væk, eller spise det væk. Så men det drikke, jeg stoppede med at drikke jo, så det hjælper ikke. Jeg har prøvet at drikke i mange år. Så. Jeg drikker en masse øl og smøg og sådan. Det hjælper altså heller ikke. Jo, det er kun sjovt, mens man gør det. Man har det lidt sjovere, når man gør det. Og så har man det så bare 10 gange værre, når man ikke er fuld. Så nu har det så bare mindre sjovt. Til gengæld har det 10 gange bedre, når jeg vågner om morgenen. Så jeg vågner ikke op her fuldkommen smadret og drukket 10 øl og sådan noget. Så det fortsætter med det så. Men når man godt rejse til Sahara, det kunne man godt. Det er så bare ikke sikkert, at jeg kommer til at overleve det. Så skal jeg da være på det hurtigt få uploadet mit video og sådan noget, inden jeg kommer hjem. Jeg kan nok ikke sikkert, at jeg kommer til hjem igen og overlever. Det har jeg ikke lyst til at sætte mit liv på spil for at komme til Sahara. Så jeg har ikke noget særligt godt liv, det har jeg ikke, men jeg er glad for at vågne om morgenen alligevel. Selvom jeg ikke har så godt, men der er mange ting, jeg kunne, hvis jeg nu har haft en bedre computer og sådan noget. Så kunne jeg flyve Microsoft Flight Simulator, så vil jeg hellere flyve rundt lidt der i Sahara i Microsoft Flight Simulator 2020. Så, men jeg har ikke penge til bare at rejse ud i verden. Jeg har ikke flere 100.000 kroner. Mit liv skal heller ikke gå og vente på det, fordi jeg får nok aldrig 20.000 om måneden i YouTube-penge, men det er klart. Hvis lige pludselig jeg skulle få over 100.000 subscriber og 10.000 om måneden YouTube-penge, det vil så booste mit indhold også, hvad jeg kunne og sådan noget. Nej, der er også en anden tosset engelsk YouTuber, som ligger og rejser rundt til farlige områder i verden. Han har været nede i Afghanistan, hvor han flygtede sammen, da Taliban overtog en anden tosset, og så rejser han derned endnu en gang, og så sidder han fanget dernede. Han sidder fanget dernede hos Taliban der. Jeg synes, at han skulle sidde og tænke lidt over, hvad han sidder og går og laver der. Jeg har ikke tænkt mig, at der er sådan nogen, der rejser til farlige steder i verden. Det er sådan en ung YouTuber, jeg tror, han er under 25 år eller sådan. Ung kendt YouTuber, han lever hans indholds YouTube-kanal, han rejser til farlige steder i verden. Men der er sådan noget, der hedder dark turisme. Der er sådan noget, nogle mennesker, unge mænd, der gerne vil rejse til farlige steder i verden. Der vil altså anbefale os at tage til Sahara. Hvis man gerne, jamen så gå en tur over Sahara og sådan noget, så har man da prøvet noget, der er farligt. Så kan man jo så lægge det ud på YouTube. Så man kunne gå til Marokko der, så gå og købe nogle kameler, og så vandre tværs over Sahara til Nilen. Med nogle kameler og sådan noget. Med noget masser af vand og sådan noget. Så jeg tror bare ikke, at man kommer til at overleve det sådan rigtigt. Man kan godt tage til Sahara, men det er nok bedre at gøre det med nogle kameler. Nu tror jeg skam ikke, at kameler er billige. Jeg tror, at kameler faktisk kostbare dyr.
sådan nogle store kameler. Der er sådan nogle kamelmarker i Timbuktu, i Mali og sådan noget, hvor de handler med kameler og sådan noget. Man kan så flyve dertil. Men der er så sikkert, hvis man rejser derude med 3-4 km kameler, man har givet 100.000 for, så er der altså andre dårlige røver og sådan noget. De ved godt, at de kameler kan de lige nappe for mig, sælge på kamelmarkedet i Timbuktu. Måske faktisk de samme mennesker der, som jeg har købt med, de ved, at jeg er jo med YouTuber i Danmark. I want to travel to the Sahara Desert. I like to buy 4 camels. $50,000. Og oh, very good, my friend. Så får jeg nogle 4-5 km der, og så når jeg lige 20 km ude for Timbuktu, så står der sådan en Land Rover der, fyldt med araber med gevær og sådan noget, og vil have mine kameler og sådan noget. Så der er altså ikke sådan et sted der, man skal stole på folk sådan, så meget der. Så ved jeg ikke lige, om jeg har den store lyst, men der er så andre muligheder for at komme ned i ørken. Der er ørken i USA. Der er forskellige ørkner i USA og sådan noget. Der er også ørkner i Centralasien. Men Sahara, det er så verdens kæmpeste. Den er 4.800 km lang. Det ved jeg, for det står der 4.800 km lang og 1.800 km bred. Det vil så sige, de der mennesker, der er fra Elfenbenskysten hernede, der skal flygte op, de skal altså køre igennem her. De skal køre igennem der på lastbiler og sådan nogle ting. De skal køre igennem sådan nogle lastbiler igennem ørken. Det er sådan noget, så falder man de lastbiler der, jamen så